Ja, jeg har valgt Tættere på himlen af Burhan G, featuring Nick og Jay. Burhan G er en dansk R&B og popsanger og sangskriver og producer. Sangen er med i Burhan G's album fra 2010, som hedder Burhan G. Sangen synger Burhan G og Nick og Jay om kærligheden, der lyser deres liv op og viser dem vej til livets glæde. Og så jeg har en disposition her. Først så vil jeg oplæse, så vil jeg en gennemgang af tekst, så har jeg analyse og fortolkning, og derefter har jeg perspektivering. Jeg vil læse vers 1, så jeg vil læse vers 1, jeg vil læse vers 2, så vil jeg læse omkvædet og vers 3. Du hvisker mit navn, som ingen har gjort det før, og vores silhuetter hører sammen her i natten. Baby, det er så vidunderligt, så vink farvel til dine tårer. Det er vanvittigt. Jeg ved det, men vi letter. Glem tyngdeloven og hæng dig her med mig for evigt. Ja. Jeg rendte restløst rundt i gaderne. Jeg vidste ikke, hvor jeg var henne. Tro mig, jeg havde brug for dig. Nu er jeg ikke længere alene. Det er derfor, jeg synger. Da jeg fandt dig, var det ligesom at finde hjem. Du har vist mig, hvor regnbuen ender hen. Hvis du vil have stjernerne, vil jeg hente dem, fordi du tager mig tættere på himlen. Min baby så banging, min bed så beautiful. Du er min verden, kun jeg ser ilddråberne i dine øjne. Min sol, min måneskin, min line danser inde. Du er min verden, kun du ser mig for mig, når vi er nøgne. Og så vil jeg gå i gang med gennemgang af teksten. Her i første vers og andet vers, så handler teksten om, at han har fundet den her pige her, som betyder rigtig meget for ham. Og der har aldrig været nogen, som har betydet mere for ham. Han har det, som om han endelig har fundet ud af, hvad det er, han egentlig vil med livet. Der står, du hvisker mit navn, som ingen har gjort det før. Det siger ligesom noget om, at hun får ham til at føle sig mere specielt end nogen andre nogensinde har gjort. Står der, tro mig, jeg havde brug for dig. Det viser, at han vidste ikke, han vidste ikke rigtig, hvad det var, han manglede. Men han manglede et eller andet i livet. Og nu hvor han har hende, så mangler han ikke noget, og han føler sig ligesom fuldendt. Så har vi omkvædet. I omkvædet, så hører vi om, hvilken god følelse han får sammen med hende. Og han siger nogle ting, som om hun har vist ham vej og ført ham hjem, hvilket tyder på noget godt. Fordi man har det ligesom dårligt, hvis man er faret vild og ikke kan finde hjem, og ikke ved, hvor man selv hører til. Du har vist mig, hvor regnbuen ender hen. Det betyder, at hun har vist ham noget, som han aldrig ville have fundet. Han nævner altså, at han vil gøre alt for hende, fordi man kan ikke hente en stjerne, men siger, at han vil gøre det, hvis hun vil have det. Og fordi du tager mig tættere på himlen, det er en intellektuel reference til paradis, og det betyder, at hun får ham til at føle, ligesom som om han er i paradis, altså paradis i himlen, der hvor man kommer op, efter man er død. Så har vi tredje vers, det bliver sunget af Nick. Dette stykke, det handler om deres liv i sengen. Altså, det kan vi se i første, tredje og i sidste linje, hvor det er helt tydeligt, at der er noget lidenskab og noget erotisk med slang, som for eksempel min bitch så banging, min baby så banging, min bitch så beautiful. Det er jo bare, det er taget fra engelsk, det er bare for at få det til at lyde mere sexet. Kun jeg ser ilddråberne i øjnene. Det symboliserer lidenskab, fordi ild, det er noget vildt, og det kan ikke kontrolleres. Lidt ligesom lidenskab. Kun du ser mig for mig, når vi er nøgne. Det er meget dybere, man egentlig tror. Det han mener med det er, at hun er den eneste, der stadig ser Burhan G's personlighed, selvom de er nøgne. Kort sagt, hun tager ikke Burhan G på grund af hans krop, men simpelthen kun på grund af hans personlighed. Så har vi fjerde vers. Her synger Burhan om den her pige, som har gjort noget rigtig godt ved ham, som simpelthen har ændret hans personlighed. Står, og jeg har hvirvelvinde i mit sind, tager du min arm og lukker mig ind. Det betyder, at tankerne bare kører rundt i hovedet på ham. Han er bare så glad, som han flyver på en lyserød sky, og han elsker bare sit liv lige nu. Altså, han kan slet ikke forstå, hvad der er ved at ske. Så har vi en lang rap.
Det kommer nu. Altså, der er et omkvæd mellem her, men det har vi valgt ikke at analysere. I de to næste vers, de to vers, der kommer her, så bliver der brugt rigtig mange enderim, som giver en effekt, at det bliver en mere rappet version med et rigtig godt flow. Den første linje, hopper ombord på mit flyvende tæppe, det er en intertekstuel reference til Aladdin. Det er på grund af at hoppe ombord på et flyvende tæppe, og et flyvende tæppe, det kan vi alle sammen referere til Aladdin, fordi det er en Disney-film, som næsten alle har set. De næste 3 linjer, der synger han om, han vil vise noget, som faktisk ikke findes. Altså, ligesom bare for at imponere hende. Altså, der findes jo ikke nogen steder, som drømmene gror, eller hvor verdener mødes. Så kommer der ligesom nogle linjer, hvor han bare siger, at hun er mega smuk, og alt sådan noget, der var bare kærlighed. Og så skriver han, og jeg er solen bag skyerne, altid skarp, det er derfor ikke jord. Så siger han altså, at han selv er lækker. Selvom han bliver ved med at sige, at hun er dejlig og sød og sådan noget, så kommer der ligesom også noget selvtillid der, og siger, at han er mega skøn og dejlig. Det er derfor alle folk kigger efter ham. Men stadig har han valgt hende, så det er også stadig noget kærlighed, man siger det sådan. Så står der, ja, det er ikke 12 og skat, men jeg følger dig, jeg tjekker dig. Det er en modsætning. Fordi selvom det ikke er 12 og skat, så holder han stadig øje med hende, han tjekker hende. Han kan virkelig godt lide hende her, faktisk. Og så igen, så skriver han der til allersidst slutter vers af, jeg er bedre end de fleste, ingen blær. Altså, det er bare, han slutter lige af med at sige, at han er faktisk bedre end alle de andre. Så kommer der endnu et vers, et rap igen, hvor den starter ud med, rejsen er lige begyndt. Vi to kunne rejse universet tyndt. Det er kun starten. De er jo lige mødt hinanden. De er nyforelskede. Det er ligesom hvis man siger første kapitel af en bog og alt det der. Så står der shoppingtur, se mig spændt. Baby, lad det dankere blive derhjemme. Fra Louis Vuitton til magasin. I dag kan du godt glemme H&M. Det fortæller bare, at han vil købe alt, hvad han vil. Altså alt, hvad hun vil have. Han vil give det. Altså, så længe han har hende, så Louis Vuitton, magasin, jeg er lige glad. Jeg betaler. Så slutter han det sidste vers af med dig er som Himalaya, tættere på himlen. Altså, Himalaya, det er jo det område, hvor der er allerhøjeste bjerge, det der hvor Mount Everest er. Og ligesom, så er der rigtig højt op i luften, og så er lige med tættere på himlen. Det var min gennemgang af teksten. Nu vil jeg gå videre til analysepunkter. Det første analysepunkt vi har, det er farver og lys. Og igennem hele musikvideoen, så er baggrunden grå. De er inde i et rum, og hele det rum det er gråt. Karaktererne, de er meget lyst op. Det er ligesom for at fremhæve, at det er dem, der er vigtige, og baggrunden, det er egentlig bare noget, der er lige meget. Grå, det er en følelsesløs og neutral farve. Grå er kedelig, altså der er ikke ret meget bevægelse, men den er også stabil. Det giver en følelse af ro. Det passer også rigtig godt til musikkens tempo, som er meget roligt igennem næsten hele sangen. Grå, det giver en følelse af isolation, som passer til, at de er inde i en rum, som er isoleret fra omverdenen. Hvis vi kigger på det billede, hvor vi ser Burhan, så kan vi se, at han står inde i et rum, og vi kan se, at hvis vi kigger godt efter, så er kroppen faktisk en nedtonet farve, altså hudfarvene igennem hele videoen. Det er sådan som om, der er skruet lidt ned for farverne, for at det skal blive lidt mere gråt og kedeligt og mat at se på. Og så i hele filmen, så ser vi en mere mørkere grå nuance i baggrunden. Men så når han er sammen med hende, hvis vi kigger på billederne, hvor han ligger sammen med hende, så jorden, de ligger på, den er meget mere lys. Og det er den, fordi at hun gør hans liv lysere og bedre, hvilket vi kan se på de her billeder. Der er nogle symboler i videoen, som for eksempel, som rigtig meget forbinder til kristendommen. For eksempel, hvis I ser på det første billede, at han har en hånd i vejret,
ligesom mange fodboldspillere gør, når de beder til Gud, de går ind i en kamp, når de bliver skiftet ud. Og så er der også, hvor vi kan se, at på et andet billede, at Jay, han står med et kors. Han står som et kors med hænderne. Det var også et symbol på kristendommen. Et af de største symboler, korset. Og grunden til, at der er sådan nogle kristne symboler, det er simpelthen på grund af, at sangen handler om tættere på himlen og paradis. Og det er jo kristen. Det er derfor, at G har valgt at lave kristne symboler. Og så hvis vi kigger dermed, hvor han stikker hånden op i vejret og kigger op, det sker faktisk næsten hver gang, at de siger noget med tættere på himlen. Så er det, at de kigger op i luften eller peger op i luften, hvis man lægger mærke til det. Så vil jeg gerne sige kort om musik. Genren, det er både pop og rap, fordi at der er en rapper med, og så er der også både G, som synger pop. Der er 3 sanger, der er både G, og så er der Nick og Jay. De har hver 2 vers, som er adskilt af et omkvæd, som både G synger, og Nick og Jay de synger i baggrund. Oh, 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 oh. Sangen det har et meget roligt tempo indtil cirka 3:25, når Jay slutter sit første vers. Så begynder tempoet at stige stille og roligt, og så går der cirka 4:00, så kommer der en lille pause, hvor det går rigtig langsomt. Og så efter det, så går det bare helt amok, og så kommer klimaks. Klaver, det er det eneste instrument, som spiller hele vejen fra start til slut. Det kan godt være svært at høre indimellem for de andre instrumenter, men det spiller en rytme hele tiden, og det er den samme rytme hele vejen. Og det er dur, det er dur-akkord, det vil sige, det er glad musik. Musikken den er rigtig nemt kendelig, på grund af, det har været helt tidligere, og rigtig mange danskere har hørt den i radioen. Så vil jeg fortælle lidt om klipning og tempoet. Klipningstypen, der er brugt i den her musikvideo, det minder rigtig meget om kontinuitetsklipning. Og det gør den, fordi der ikke sprænges tid og rum, og derfor skabes der en sammenhæng mellem alle klippene. Tempoet i sangens klipning, det er i starten meget roligt, og det giver en rolig stemning og passer rigtig godt med musikkens tempo. I omkvædet går klipningen lidt hurtigere end i starten, men giver stadig en rolig fornemmelse. Ligesom jeg fortalte lige før, at når tempoet stiger i musikken, så det samme sker i klipningstempoet, altså ved 4:00, der hvor det begynder at stige rigtig meget, og så er der så bare en lille pause inden klimakset, hvor der er 2-3 klip af den her smukke kvinde, som bare står og flotter sig. Og så efter det, så stiger klippetempoet bare rigtig meget, og så går det bare så går det rigtig hurtigt i forhold til resten af filmen. Man er nødt til fortolkningen, og for at forstå, hvad der foregår her i musikvideo, så er man nødt til at gå rigtig meget dybt med både teksten og billederne. Vi kan starte med titlen. Tættere på himlen, det kan betyde 2 ting. Det kan være en intertekstuel reference til paradis, fordi hun får dem til at føle paradis. Altså, det er stedet, man kommer hen i efterløb som kristen, og som himlen. Det kan også betyde, at hun får dem til at føle i så højt humør, at han bare føler sig i himlen og virkelig svæver på en lysrød sky, som vi også har nævnt tidligere. I vers 4, cirka 2:16, så synger Nick om, hvordan han har ændret sig til en bedre mand på grund af hende. Altså, lige efter han har sunget, du har gjort mig til en bedre mand, end den jeg var, så ser man 2 korte klip af Nick, hvor det første, han kigger ned i jorden, og det andet, altså, det første kan man se, grunden til at han kigger ned i jorden, det er på grund af, at han skammer sig, han er flov over noget. Vi kan se det på det første billede. Og det andet billede, vi ser, det er, hvor han lige pludselig er blevet helt mørk. Altså, det kan man fortolke til, at hans fortid er dårlig, og derfor så har hun gjort ham til en bedre mand. Altså, før har han måske begået kriminalitet eller lignende, derfor er han helt mørk, altså hans fortid er sort. Som man kan se i videoen, så er det inde i et stort, gråt rum, og hvis man kigger godt efter, så kan man se, at den bagerste væg altså har en mørkere nuance end de 2 sidevægge. Man kan sammenligne det med hans liv, fordi den bagerste væg, det er hans fortid, som er mørk og dårlig, og så sidevæggene, det er ham selv. Sidevæggene, det
det er ligesom hans, det er simpelthen en tidslinje. Altså det bliver lysere og lysere, og til sidst så kommer han selv helt lys. Og det viser hvordan han har ændret sig. Bare med farver. Det er det, der er rigtig, rigtig smart. Og i løbet af fysikvideoen, så kan man se det her sorte lærred, eller væg. Man kan tydeligt se, at det er en kvinde, som prøver at bryde igennem den her sorte væg. Og vi tror, at den her kvinde kommer fra Burhan G's fortid. Og det er ikke nogen god fortid. Og det tror vi på grund af, at væggen er sort. Og den sorte farve, det er en deprimerende og en lidt skræmmende farve at se på. Fordi den er bare helt sort. Og den sorte farve, den er nemlig hemmelighedsfuld. Og derfor så bliver vi nysgerrige efter at se, hvad ukendte er på den anden side af det sorte. Man kan formode, at hun er en ekskæreste, der prøver at bryde ind i Burhan G's meget lykkelige liv, som det er lige nu. Så man kan se på det andet billede, så er han ikke glad. Altså, hun prøver at ødelægge det her for ham, altså for det han har lige nu. Så kan man se, at han spænder simpelthen i hele kroppen med hovedet nedadbøjet, klar til at modtage, hvad der end skulle komme ud af den her væg her. Grunden til, at personerne i videoen er nøgne, det er på grund af, at de skal give et seksuelt billede af, hvordan det ser ud. Altså sådan, så det bliver meget mere seksuelt og lidenskabeligt og erotisk, når de er nøgne. Man forstår bedre budskabet, og det er ligesom helt råt, og det er kun det. Der er ikke noget dyrt tøj, dyre biler. Han viser bare kærligheden gennem deres krop. Det er rigtig simpelt og nemt. Det budskab, Burhan G gerne vil ud med, det er, at han virkelig elsker hende her pigen her. Han vil gerne vise hende, at hun har ændret ham på den gode måde. Han prøver at fortælle hende, at han kan klare alt, når han er sammen med hende. Det er det eneste, han prøver. Det er bare ren kærlighed der. Det er ikke noget, der er ikke noget som sådan budskab, udover at det bare er kærlighed. Til sidst har vi perspektiveringen, og der har jeg valgt at perspektivere til romanen Tynd is af Michael Engström. Grund til, at de minder meget om hinanden, det er fordi, når hovedpersonen Mick er sammen med pigen Pi, så føler han sig fuldendt og stærkere, og han kan klare sig igennem alt, når han er sammen med hende. Det er den samme fornemmelse, man får med sangen, når Burhan G synger om, at han kan flyve universet tyndt med hende, og han vidste ikke, hvor han var henne, før hun kom og viste ham. Altså, de har den samme følelse med hende her pigen her. Henholdsvis voksne og børn, så har de stadig den samme følelse. Så har jeg også perspektiveret den til musikvideoen af D'Angelo, Untitled, der er nogen titel. De har begge et enkelt og råt look, og jeg tror, at Burhan G er blevet inspireret af D'Angelo, fordi både Burhan G og Nick Jay laver normalt musikvideoer med fede biler, dyrt tøj, vilde locations, hvor der sker mere. Men den her musikvideo har det ikke noget tøj på, og det står bare et tomt rum, hvor det kun er dem og ikke andet. Det er lidt D'Angelos idé.